Jeg står her på færgen Gedser Rostock, og vi er på vej til Østrig, hvor vi skal på en efterårstur med vores LMC. Normalt så kører vi enten over Jylland eller tager Rødby Puttgarden, men nu har vi jo læst mange steder, at det her skulle være den korteste rute, så det prøver vi den her gang. Normalt plejer ruten at være omkring 1500 km, men den her vej den skulle faktisk være omkring 400 km kortere, så vi er spændt på, hvad det betyder med rejsetiden. Om en times tid, så lander vi i Rostock med færgen her, og derfra så går turen til Berlin og så ellers videre ned i Tyskland, og selvfølgelig forbi München, Salzburg, og så havner vi på et eller andet tidspunkt i morgen i Bruck lige ved Sellem See. Turen gennem Tyskland sker på fine motorveje, og heldigvis oplevede vi stort set ikke kø på turen. Der var lidt vejarbejde nord for Nürnberg, men heller ikke her var der kø. Så med en enkelt overnatning undervejs, ankom vi næste formiddag til Sportcamp Buffalgut i byen Bruck nær Sellem See. Sportcamp Buffalgut er både campingplads og hotel, og alt er i absolut luksusklasse. Campingpladsen ligger kun 5 minutters gang fra Bruck centrum, og den ligger smukt omkranset af bjerge. Alle bygningerne er holdt i den traditionelle østrigske byggestil. Ja, selv den nye minigolfbane er skabt med tanke på egnens byggestil og natur. Enhederne er på ca. 100 kvadratmeter og har tilslutning for strøm, afløb og vand. Det er også muligt at få gastilslutning på enheden. Og da gassen i Østrig er væsentligt billigere end i Danmark, valgte vi at få tilsluttet bygas til vores LMC. Alting fungerer upåklageligt her på campingpladsen. Vi er især imponeret over de flotte servicebygninger. En ting er, at de er nye og meget moderne. En anden ting er, at der altid er rent og pænt, uanset hvilket tidspunkt på døgnet man kommer derop på. Der betales ikke ekstra for varmt vand, og vil man rigtig forkæle sig selv, kan man leje sit eget private badeværelse for ca. 150 kr. Per dag. Men så får man også adgang til sit eget badekar, brusebad med mere. Desuden er der både vaskeri og køkken i servicebygningerne. Køkkenet er lidt specielt, i det der hverken er komfur eller ovn. Der er kun vaske beregnet til opvask. Men det gjorde nu ikke noget. Vi har fine forhold, når det gælder madlavning i vores LMC. Også når det gælder opbevaring, er LMC'en helt fantastisk. Den her LMC Scandica er jo beregnet til det skandinaviske marked, og er selvfølgelig derfor født med en skiboks. Der er jo ikke så mange steder, man kan stå på ski her i september måned, så jeg har faktisk valgt at omdøbe den her boks til en ski-skoboks, fordi det er den simpelthen genial til. En ting er, at du kan trække den ud i dens fulde længde stort set, og den har høje kanter, så tingene falder ikke bare ud over kanterne under transport. Og samtidig så kan du have alle dine sko her, og tro mig, jeg har mange. Så slipper du for at have dem ind i campingvognen, og du slipper for, at din mand bliver irriteret på dig. Ha' dem her i skiboksen, skoboksen, det er rigtig smart. Når man så er kommet frem, og hvis man kører over den dansk-tyske grænse, så er det jo ofte, at man provianterer lidt. Og det er besværligt at have alle tingene ude i bilen eller have dem i campingvognen. Så når du er kommet frem til din destination, så passer en ramme øl eller sodavand faktisk også helt perfekt ned i den her skiboks. Udover det, så har vi en let dørmarkise, som vi også har liggende i, og der er jo rigtig meget plads i den. Og som sagt, så kan den trækkes ud i fuld længde, så jeg kan faktisk komme til helt herinde. Som sagt, så ligger Sportscamp Buffalgut tæt på byen Bruck centrum, så der gik vi ind en af de første dage. Sportscamp Buffalgut ligger i en by, der hedder Bruck. Bruck er en lille, hyggelig, charmerende østrigsk by. Der er ikke særlig meget, der er et supermarked og et lysstøberi, og så er der nogle caféer. Men det er absolut turen værd at gå ned og tage et kig på byen. Bruck er en idyllisk lille by. Den dominerer sig to ting, nemlig broen over floden Salzach og byens smukke kirke. Kirken er absolut et besøg værd. Den er ikke særlig stor, men den er netop blevet sat i stand og fremstår utrolig flot. Kirken er desuden en valfartskirke og er tydeligt en vigtig del af lokalsamfundet i Bruck. Fra kirken kan man følge gaden Großglocknerstraße ned til broen over floden Salzach. Og det er faktisk broen og vejen op til Großglockner, der har givet byen sit navn, nemlig Bruck an der Großglocknerstraße.
Großglockner er faktisk en af Europas højeste tænder, og den ligger ikke så langt her fra Bruck. For mange år siden der blev der påbegyndt et arbejde på en vej, som faktisk starter lige her, hvor jeg står. Og den her vej den fører hele vejen op til omkring 2.500 meters højde, og derfra kan man så se Großglockner tinden. Og det er jo ikke nok med, at det er bare den tinde, man kan se hele vejen derop. Det er omkring 6-47 km, er jo en fantastisk smuk tur med rigtig mange naturoplevelser. Großglockner er Østrigs højeste bjerg, beliggende i Alperne. Det er 3.798 meter højt og er en del af bjergkæden Hohen Tauern. I 1925 begyndte man at bygge en vej op til gletsjeren ved foden af Großglockner. Arbejdet løb ind i problemer og lå stille frem til 1930, hvor man genoptog anlægningen af vejen. Den 3. august 1935 blev vejen indviet. I alt var 3.200 arbejdere beskæftiget med projektet i de 5 år, arbejdet stod på. Vejen er lukket om vinteren, det vil sige afhængig af vejret fra oktober til maj. Men den var stadig åben, mens vi var i Bruck, så vi tog på tur højt op i Alperne. Vejen er privat ejet, og der betales en afgift for at benytte den. Vi betalte 33 euro for bil og 4 personer, og så gik turen opad. Vi har nu lige passeret betalingsanlægget og på vej op ad Großglockner Alpinstraße. Det er den, vi står på her. Og vi er på vej op i omkring 2,5 km højde og se lige, hvilken udsigt der venter os. Vi skal op forbi en gletsjer heroppe, og deropfra skulle vi så have udsigt ud over alle bjergene og til Østrigs højeste bjerg, Großglockner. Der er 36 hårnålesving på turen, og den gennemsnitlige stigningsprocent er 9%. Enkelte steder helt op til 12%. Men vejen er fin, så det er ikke noget problem at køre der, og man kommer hurtigt op i bjergene. Husk dog at tanke op, inden du tager afsted. Der er nemlig ingen benzinstationer op i bjergene. Da vi sad nede i dalen i morges og kiggede ud, så troede vi kommer aldrig afsted på den her tur i dag, for det var bare fuldstændig overskyet over det hele, og vi kunne ikke se så meget som en bjergtop. Nu er vi kommet op i omkring 1500 meters højde og på vej op over skyen. Faktisk så står jeg stort set midt i en sky nu, eller i overkanten af den. Så jeg er sikker på, at deroppe, 1000 meter længere op, er det et helt fantastisk vejr. Så jeg er rigtig glad for, at vi tog turen i dag. Undervejs kan man risikere at møde cyklister, der kæmper sig op ad bjergvejen. De fleste kører pænt, så husk at give dem plads. Der er ikke noget værre for en cyklist, end at få brudt sin rytme. Og hvis du har kørt ind til siden på en af de mange rastepladser, så hæb lige lidt på dem, når de cykler forbi. Du får med garanti et smil tilbage som tak. Man skal sætte rigtig god tid af til at køre op på Großglocknerstraße, fordi cirka hver 200 meter så stopper man enten på grund af, at der er en fantastisk smuk udsigt, som man simpelthen er nødt til at stoppe op og kigge på, eller fordi der er nogle små steder her undervejs, hvor man lige kan få en kop kaffe, eller børnene kan lege lidt på legepladsen, eller købe en lille souvenir. Mens vi holdt pause, kom der en sky drivende forbi. Det var en underlig oplevelse. Vejret skiftede fra sol og varme til kold og klam tåge på et øjeblik. Og da skyen var forbi, var der atter sol og varme. En pudsig oplevelse, som vi talte meget om, da vi fortsatte turen op ad bjergkæden. Nu står jeg på en af de mange vigepladser, der er hele vejen op, og se lige den udsigt, der er fra de her pladser. Det er jo fuldstændig, jeg har ikke engang noget dansk, breathtaking for at sige det på engelsk. Storslået, fantastisk. Det tager jo helt vejret fra en. Großglockner Alpinstraße er en turistvej, og derfor er der selvsagt gjort meget for os turister. Rigtig mange steder undervejs så er det de her infotavler, hvor man blandt andet kan se sådan, man kan vel godt kalde den skyline af alle bjergene her. Og der bliver også vist, hvor de forskellige punkter er, man kan stoppe, og hvor højt oppe det er. Og igen, fantastisk udsigt alle steder. Langs vejen møder man flere små museer eller udstillinger, der fortæller om naturen, vejen og bjergene. Selve udstillingerne brugte vi ikke meget tid på, men vi stoppede alligevel med nogle af dem af en helt anden grund. Der er nemlig både kafeterier og toiletter. Nu er vi trukket ind ved et lille museum, der er på vejen, og samtidig så er der selvfølgelig en café, hvor man kan få sådan en kop kaffe. Og det er der altså nogle steder undervejs deroppe af, man kan få. Så det er jo bare at sætte sig ned og nyde det fantastiske vejr og den fantastiske udsigt og sin gode kaffe. Vi fortsatte vores tur op, og snart kom vi til Fuschaltor i ca. 2400 meters højde. Også her er der plads til at parkere, og fra udsigtsplatformen har man den flotteste udsigt over bjergtinderne. Som sagt, så er der mange udsigtspunkter, og de har forsøgt her på den her tur at gøre det sådan lidt specielt, så der er lidt forskellige på de forskellige udsigtspunkter, og det her er faktisk lidt sjovt, fordi der er rigtig mange tinder her. Og her er der sådan en
meget fastmonteret metalbøjle. Man kigger så igennem her. Og så kan man faktisk se lige præcis den tinde, der står navnet på her. Og nu er det jo selvfølgelig Großglockner, jeg kigger på. Og den er 3.798 meter høj, og den ligger langt derude. Fra Fuschaltor snoede vejen sig videre op mod passet Hochtor i 2.506 meters højde. Det er vejens højeste punkt og et naturligt sted at gøre holdt. Nu er vi efterhånden stort set så højt op, som vi kan komme. Vi er i 2500 meters højde, men vejen fortsætter altså 16 km nu. Men igen, man er altså nødt til at stoppe op hele tiden. Det tager rigtig lang tid, den her tur, fordi der er så meget smukt at kigge på. Vejen over Hochtourpasset er faktisk slet ikke ny. Under bygningen af vejen fandt man beviser på, at både romerne og kelterne havde fragtet varer på pakdyr på en sti hen over passet. Faktisk er stien så gammel, at man mener, den har været i brug i 2000 år før vores tidsregning. Fra Hochtour går det først ned mod dalen, og så går det stejlt op igen. Vejen ender oppe ved foden af Großglocknertinden. Her er gode parkeringsmuligheder og flere restauranter. Fra den øverste parkeringsplads har man en fantastisk udsigt over gletsjeren og Großglockner. Så er vi nået til vejens ende, hvis man kan sige det sådan. Lige her bagved har vi faktisk Großglockner, som er det, vi har kørt den her lange vej for at se. Og man må sige, at turen hertil er utrolig smuk. Herfra er der en fantastisk udsigt til Großglockner. Men hvis man gerne vil lidt tættere på naturen, så er det muligt at gå ned i terrænet her nedenfor. Man kan faktisk også gå helt ned til gletsjeren. Dog skal man være rigtig god til bens for at gøre det. Det vi gør nu, efter vi har set Großglockner her fra den her afstand, for vi kommer ikke tættere på, og gletsjeren hernede, der, så vender vi om, og så kører vi hele vejen tilbage af den samme vej. Men jeg er sikker på, at udsigten bliver anderledes, fordi nu ser vi det fra andre vinkler, så det må også blive en lige så flot tur. Og det var det bestemt. På turen tilbage så vi ting, som vi ikke havde set på vejen op, og vi gjorde næsten lige så mange stop. Det tager det meste af en dag at køre turen frem og tilbage, men den flotte tur er så absolut tiden værd.